Ja. Så sidder vi lige her på en rigtig hyggelig lille restaurant eller café eller hvad nu hedder. Vi skal i hvert fald have en burger. Ja, det og det er et sted, som Stine kender, så det bliver super hyggeligt at bruge lørdag aften her sammen. Og de andre. Hvad er du valgt, Thomas? Hallo. Jamen, jeg har været det samme som alle de andre. Vi skal have sådan en Byron. Åh, sådan en burger, Byron der. Byron burger. Åh, det er sweet god. Potato fries. Ja. Og skulle du også have sweet potato fries? Så ja. Godt. Okay. Skulle du have det samme, Stine? Ja? Ja. Ja, så kan jeg bare bestille, når de kommer ud der. Ja, ja. Hvor lækkert. Det ser så også meget, meget hyggeligt ud herinde. Ja, sammen alle. Ved du hvad, Sofia? Jeg har faktisk taget jeres Harry Potter kuglepinde med. For dem har jeg altså slet ikke fået på at tegne med. Vil I gerne have det? Det er du kan åbne dem, Thomas. Jeg tog faktisk også Harry Potter med. Så de ikke sidder og keder sig her på restauranten. Skal jeg bede dig eller noget? Nej, jeg tænkte måske, du var på gaffel. Kan man måske ikke. Må jeg se, Sofia? Skal du prøve? Ja, det er det, ja. Men er Fia, du har ret, Sofia, og den virker altså ikke, den der Harry Potter. Det er min. Nej, Fia. Altså, det er god service, at de altid kommer med farver til børnene, og noget, de kan tegne på, mens man venter på maden, ikke? Jo, helt sikkert. Stine, har du spist hjemme før? Ja, det var faktisk en gang, men det var super godt. Trækker du ja. Ud her? Ja. Bare sådan. Er det sådan her? Ja. Jeg har ikke brug for den mere. Er der farver her? Det er jo katten der. Kan du huske katten der? Ja, den tale. Der fortæller, på hvilket hold vi skal på. Smitter. Ja. Hvad skal jeg på? Ja, du skal på... Det søde hold. Ej, det skal jeg også. Jeg har glemt det i øvrigt. Er det Harry Potter-holdene, I taler om? Slytter ud af det, det er det er onde, ikke? Ja. Så er der Hufflepuff. Det er det søde hold. Gryffindor, det er det søde hold. Ja. Der er Gryffindor. Det er Harry Potter. Gryffindor, det er jeg også. Ja, det er Harry Potter. Ja, men vi kan lige have en kamp med Gryffindor. Ja. Og hvad er det? Jeg tror også, at du er Slytherin. Nej. Det er jeg så ret sikker på. Nej. Det er jeg ikke huske. Du er smartere end far, Marie. Åh, så den slet ikke går i stykker. Men jeg fandt fast ud, at man skulle gøre sådan her. Det er dig, ja. Klogt. Klog, børn. Jeg har, hva'? Ja. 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 Så kom der sodavand, Pia. Ja. Er det din, Stine? Nej, det er. Kan du bare sige, at det er blå eller lyseblå? Ja, I får milkshake. Ja, det er godt. Sige blå eller lyseblå. Okay. Må jeg prøve at se den tegning, Malle? Jeg tager på den. Jeg tager til det bedste. Thank you so much. It's all right there, man. The other two here. Wow, delicious. Thank you. So delicious, va? Pommes frites. Og burger. Det er lækkert, Stine. I får jeres mad lige om lidt, skat, ikke? Very good. Hej, hvad er du for, Sofia? Ja, det er godt, det er der. Er det... Ja,
Har vi til pomfritter? Ja. Ej, hvad er det? Så lækkert, skat. Så lækkert. Malle, din mad kommer, hvad du har for din mad. Jamen, skal vi sige, at jeg har smilkshake? Skal også have smilkshake, ikke? Sofia, man kan bare døbe her, ikke? Ja. Ja. Bare døbe. Hvad, Thomas? Skal man sætte på ketchup i? Nej, der er godt ikke med. I'm going to get a little bit of a check. Malle, husk at spise os. Det gør jeg altså. Thomas, de der pomfritter, ikke? Ja. De er simpelthen så gode. Sweet potato fries. Hvad siger du? Det er sweet potato fries. Okay, de er så gode, de her pomfritter. Nogle har vi vist ikke derhjemme. Er det gode, Malle? Ja. Er det Oreo? Kommer ikke gerne på is. Er det gode? Ja. Okay, tak, Malle. Rigtig god budget. Tak, Malle. Ej, jeg driller bare. Lækkert. Jeg er med på billedet, Thomas. Så er det det. Ej, Stine, så kommer der lige en mand, der vil være med. Ej, hvor griner. Åh, det var super lækker mad her. Skal vi gå ned og finde noget lotte at slikke til jer? Ja, fryser du? Har de kun noget forkert i min tjæng? Malle, du skal vælge noget lotte at slikke. Det er meget svært at vælge. Er det? Vælger du noget, skat? Noget chokolade, eller? Stine, må jeg lige se, hvad du har købt? Wow, hvor lækkert. Så skal vi have på småse, hva'? Det er også lørdag. Jeg vil bare lige sætte vejen med Ariel, men det ved jeg ikke, så skal den gemme sig altså. Det er noget sjovt morgen, hva'? Ja. Den har også knæver der. Ja, det kan jeg godt se. Skoene knæver. Knæver, så skal du altså have strømper i skoene, Malle. Men prøv at se her. Ja, du er rød. Her. Ja. Kan jeg godt se, skat. Og så... Og der. Kan jeg godt se, skat. Vi har købt næste kaffe i morges, ikke? Ja. Ja, nå, skat, hvad ender vi med at få købt så? Lidt forskelligt. Udkarmeller. Nogle stænger. Jobber et eller andet. Stine, hun ved jo, hvad der er godt hernede. Mm. Og nogle et eller andet milkkild. Chokolade. Ting. Og is. Og is. Var det noget, Stine skulle have det her? Det var det. Så også meget lækkert ud med karamel smag. Det er godt, fordi toffee er popcorn. Ja, popcorn med karamel. Det er altså bare lækkert. Yeah. Så nu tror jeg, at vi slutter den her video af. Nu skal vi hygge lidt med Stine, og Sofia skal faktisk sove hos Stine i nat. Så, og så skal vi lave noget sammen igen i morgen. Så det bliver super hyggeligt med tusind tak, fordi I så med på den her video. Malle, kan vi sige hej hej? Hej hej. Tak fordi I så med.